Ja. Så er vi i gang. Jeg har en kald. Nej. Sikkerhedsbriller her, kan jeg godt mærke. Åh, ja. Fuck, det er sygt. Ja, jeg var lavet den sidste. Ej, hvis vi bliver ramt, så giver man til at tude. Så sker det. Fuck. Det er flot. Så der er sgu mange penge af det nu. Og tænke tanken. Fuck! Pas på. Så færdig, den var i orden. Fuck, det er sygt, det der. Nummer 23. Jeg fortæller ikke, hvor meget tilbage, der er, når det hele sin lønner til. Pænt ret. Nej tak, ikke noget. Så jeg er klar til verden. Det vil ikke give mening. Ej, jeg må da prøve at kunne det. Jeg må da prøve at kunne lide sig. Prøv lige at se, at de andre bruger det. Skid med det her. Jeg vil ikke bruge så mange penge. Han har nok ikke glemt det. Ja, ja. Eller så er det... Så er det der portens. Niklas, han vil godt være med, så vi vil have Rasmus nummer. Ja, lige var fint. Niklas, han vil godt være med. Hvad? Også. Det er mig, der ruller, han er her, ikke? Jo. Nu er det med mega, det er 2 film, man. Fuck, hvad er det lort. Fucking pæk. Er Kasper fuld? Er Kasper fuld? Nej, jo. Han er fucking pæn raket. Fuck. Sasha, filmer du? Ja, men jeg slog det fra jo. Ej, okay. Ja, det er min også. Det er min pæn måde også. Thomas! Du er i vejen! Der er så et hoved op. Det er så fucking nederen.
Er det Maddie, jeg så i mødt? Ja, det smagte også Maddie godt. Smager det weird? Hvad er det ikke vand i? Jo, det gør det faktisk. Det skal bare ned. Det er faktisk ikke noget at læse. Det kan sådan at kaste op hele dagen. Seriøst? Det kan være, at det så men det kommer med. Ej, jeg sætter sådan en lyd på det. sprang ned mod Carport, så lige venstre mig til venstre side. Så jeg tror jeg ikke har gjort. Har jeg overhovedet ikke. Den lyd der. Hvad? Den lyd der er helt klart. Det er sjovt, når vi skal derop. Det vil jeg ikke. Jeg tror, det bliver lidt ægte snart. Ja. Jeg skrev også dem, skal nej, det gør det ikke. Jo, det gør det, tænkte jeg bare. Jeg troede sjovt, vi skulle sidde hjemme til det går. Nej, det han må gerne tage noget. Han er ikke, han er på prøve, som man kalder det. Fra sit iPhone. Jeg gør det ikke så mange. Jeg siger alt muligt pisse i videoen. Jeg følger den ind i munden. Det er pænt, der lige falder noget af det før.
Det gad jeg gerne, der var. Men det er der. Nej, ikke her. Så du har det ikke. Ja. Ikke altid de virker, så det er mega noget. Jonas købte dem. Ja, de flyver bare. Og tænk, hvor meget den skader over solen, eller hvad? Det skal godt få den globale opvarmning. Det er flot, det der. Ej! Det er nice, at det kører sig fra side til side. Ja. Hvad? Det er nice, at det kører fra side til side. Ja. Prøv at tænke, hvis der er fest bare i ugen, når vi kommer. Jeg tror ikke rigtig, det er en fest. Så var det meget hyggeligt. Ja, men hvis Ej, det lyder voldeligt. Han står også selv og kigger. Han står også selv og kigger. Det var virkelig godt. Okay derude. Nej, den er der. Oh yeah. Det er så pinligt det her. Så jeg går lige, hvis jeg kommer. Vi går lige, når det her er færdigt. Tænk, det er den 1. januar 2005. Ej, ja. Folk bliver mange, der slapper. Vinterskæld, det er stadig Karoline. Nej.
til guld. Oh shit. Fald ned. Hvad det er. Jamen bare dengang. Min mor render ind til ham så og siger, jeg skal bare se det strusser. Jeg kan ikke have det hele på min skærm. Altså, næste bare er det. Det har været købt af Niklas. Jeg har hørt, at hans far er mega bange for det. Jamen, det er han kan bare gemme os, hvordan du skal nu. Det kan jeg godt huske. Det er der Kasper fortalte. Er det godt, at Kasper bare har joket også? Det gør han altid. Jeg skal fra. Ja, tak. Du må hilse og sige tak. Skal jeg sige? Jeg kender dig her i morgen. Jeg har ikke noget strøm med. Du har ikke engang taget det hele med. Jo. Nå, jeg troede, du var på Snapchat. Nej. Ikke finde dig lige på Snapchat. Jeg troede, du startede med at tage de første 10 sekunder på Snapchat. Nej, what the fuck. Du filmer det også. Ja. Men mit det er meget bedre. Ej, og han har det. Men han er bare ikke filmet det hele, så det er ikke fedt. Jamen han tror heller ikke spejler og fikser. Men det der løber der. Det er sgu da farligt, det der. Men det er ikke Rasmus, der lige løber der. Ud, så det ikke er dyr. Ja, jeg gør det ligger også bare under sengen. Den bag, de står også og kigger. Der bor derovre. Fuck det. Der er fucking mange mennesker derude, der er. Det var fucking farligt. Hvis der springer der, så styrer der mig 6 drenge. Wow. Stop vi nu. Her på bakken. Det går tilbage, der kan se det røv. Man skal da kun få orden. Wow.
Jeg begynder godt at fryse der min hånd. Fuck, jeg fryser. Gør du ikke? Jo. Fuck. Men Niklas, han ville... Holy shit. Vi skal også bare hjem bagefter. Jeg siger det her. Jeg ved ikke, om jeg bare skal holde bukserne på. Det tror jeg bare, jeg gør. Det er da ikke så fint, men det er ikke lige meget. Jeg er heller ikke specielt fint. Jeg har bare kaldt trøje og... Ja. Jamen, far han har så set det, men han har nok ikke stået herhen, fordi han skrev fedt show, hils nikkeren. Oh shit. Jeg skal skide igen, men jeg tror også, det er heller ikke sådan her. Hvad? Jeg tror sikkert, at til alkohol her, jeg skal bare skide ind. Jeg skal skide ind. Den der video skal... Hvis det var, vi tager tale til venner. Så skide ud tid. For fucking helvede. Hvis der er en hund, der... Ej. Ej. Jeg synes, der er et af de der ting, der fløjer på de raketter der. Hvad? Hvis alle de der raketter, så tænder, hvis der flyver et eller andet op. Vi skulle løbe hurtigt. Det er Ravns lillebror, der dør så. Sorry, Ravn. Jeg tror, du skulle med det lillebror. Jeg har lige set din lillebror dø. Det var et grimt. Ja, Jonas. Hvad skriver du bare? Det brænder. Hallo, det brænder. Han skal ikke gå derud. Hallo, det brænder. Det må det jo gerne. Fuck, det kan jeg ikke. Min hånd er væk. Men der løb 3 derud. Kasper er også med.